Nu er der jul igen, sådan er den kendte dansk julesang, der begynder. Og det er så sandt, som det er sagt. For en familie at vente, når de har kendt behovet for. Da jeg skulle blive julemand, derfor er jeg både nervøs og glæder mig. Jeg vil gerne tabe mig og blive bedre til at komme i kontakt med andre. Jeg har fået mere selvtillid og mange nye venner. Jeg har lært at acceptere den, jeg er. Den største oplevelse er at stå i København og søge til dammekrum. Svære var at være på Copenhagen. Men det at komme hjem, hvor til tider kunne være sværere at finde den samme støtte. Jeg havde det virkelig godt med julemærket. Jeg udviklede mig meget, både fysisk og psykisk. Okay.